Porsche 911 SC, årgang 79, 2x2 personer sportsvogn, 6-cylindret boksermotor med 4 overliggende knastaksler. Slagvolumen 2994 kubikcentimeter med elektronisk indsprøjtning Bosch K Jetronic. 204 hestekræfter ved 5900 omdrejninger per minut. 5-gears transmission, tandstangstyring. Tophastighed 235 km i timen. Acceleration 0 til 100, 6,8 sekunder. 40 ruller asfaltpap til påsmeltning på tagflader. Ekstra kraftig armeret kvalitet ruller af 1x8 meter i alt 320 kvadratmeter, 150 liter spildolie, blandet med højviskos motorolie, indsamlet fra autoværksteder. Spole med 4 mm jerntråd i alt 40 meter og 25 kg 10 mm armeringsjern. Skumgummi. Diverse stykker af uriel størrelse og farve i alt 135 kg. Komprimeret ned til en terning på under 1 kubikmeter, fastspændt med metalbånd. 35 kilo kapok i diverse urielle størrelser og farver, plakgjort til udstopning i møbler og tekstiler. 15 tomme 25 liters plastikdunke, beregnet til flydende fødemidler og lette opløsninger. 5 baller 75 mm rockwool A-Bats. Godkendt i henhold til Boligministeriets retningslinjer for isolering af hele års beboelse. Sortiment af høvlede og uhøvlede lægter og lister op til 3 tommers tykkelse og i længder fra 2 til 3 meter. 5 ruller svært papir med brun og hvid side. Overtrækspapir til kartonager og industriemballager. I baner af 2,5 meters bredde, 400 kilo. 1100 meter tarme for frisk slagtede herrefund okser. Tarmene renset og lagret i mættet saltopløsning på fyldt plastsække. Assorteret udvalg af fabriksnye dåser, beregnet til faste fødemidler, såsom for eksempel torskerogn og eksportskinke. Der er mere end 600 styk. Stabel af ældre brugte TV-monitorer, overvejende eller delvis funktionsdygtige. Enkle dog aldeles defekte, 9 styk. 800 ark kraftig brun kartonagepap til emballering, vægt 340 kilo. Samlet areal knap 1000 kvadratmeter. Udvalg af forskellige paprør i ikke anbrudte bunter og i løse enheder. Uspecificerede længder og diametre. Til emballering af andre papirprodukter. 18 tomme svære 50 liters plastikdunke, beregnet til kemikalier og olieprodukter. En kubikmeter flamingo stablet af diverse mellemstore stykker, samlet vægt 4,2 kilo. En videre forefindes et 4 meters rullestillads, 17 europapaller og et fiskenet. Se, det her, det er sådan et skulderblad, magen til det gule, der sidder op der. Det her, det er overarmen. Det kan se, det er de grønne tønder, der er på dinosauren her. Det her, det er faktisk den samme art, som de har bygget her. Så skal vi til det største dyr, der nogensinde har eksisteret, i hvert fald på land, muligvis på jorden i det hele taget. De hedder Brachiosaurus. Man kan se, at halsen er forholdsvis længere, de er gået med den højt. Så har de meget, meget høje forben. Så kan vi se et skelet, som der er opstillet i Berlin. Det er det største dinosaurskelet, der er stillet op nogen steder i verden i dag. Det er 12,5 meter i højden. Man har senere fundet andre arter tilhørende samme gruppe, som er større. Det er et skulderblad fra en, den hedder, kalder han Supersaurus, som der har fundet. Og I kan godt se, at det er altså voldsomt for et skulderblad. Og det her, man også beregnet, er betydeligt større end det, der er opstillet i Berlin.
Og det var altså den samme person, som fandt Supersaurus og fundet rester i 1979 af en, han kalder Ultrasaurus. Og det er det største dyr, der nogensinde er fundet. Så kommer vi til stegosaurerne, som er kendt for deres meget lille hjerne. Det er elefantens størrelse, og alligevel så er hjernen størrelse med en valnød. Og det er nogle af de dummeste. Til gengæld så har de altså udviklet en opsvulmning af rygmarven hernede i bagkroppen. Der sidder faktisk en opsvulmning af rygmarven, der er omkring 4 gange så stor som selve hjernen. Og det er nok været, fordi hele deres forsvar har været koncentreret omkring halen, og det er helt sikkert, at selve hjernekassen har ikke kunnet koordinere bevægelserne her i bagkroppen. Så det er styret rent instinktivt fra epitalen op i bækkenet. Dinosaurerne eksisterer for øvrigt en dag i dag, det er nok lidt. Og I kan se, at det er nogen, der løber på bagbenet, det er nogen, der har forholdsvis korte forben. Det er fuglenes slægtninge. Og det eneste, det drejer sig om, for at det er en fugl, det er, at halen skal falde væk, og de her forben skal blive lidt længere, så er det en fugl. Og de første fugle, man har fundet, mange af dem har man meget vanskeligt ved at skelne fra dinosaurer. Se hvor utrolig hurtigt og elegant det er. Det er slet ikke tale om sløve, padder eller reptile. Det er lynhurtige dyr, der kunne bevæge sig omkring og accelerere og dreje som ingenting. I hvert fald er det helt sikkert, at på landjorden dominerede dinosaurerne i 150 millioner år. De tillod intet andet. Alle andre dyregrupper blev ikke større end en kylling eller en høne. Når de så var så dominerende, så var det klart, så lavede de alting. Der var planteædere, der var rovdyr, der var små dyr, der var store dyr. Alting var sådan set dinosaurer. Ind- og udfaldsveje toner frem. Der tænkte jeg, jeg ser en stor støjværnsvold. Det er disse lidt idylliske ting. Hvis man laver store krater i jorden, skal man vide, hvad man skal gøre alt det overskydende. Alt det overskydende ruber man op, gerne mellem motorveje og mellem social boligbyggeri. I det, det skaber det, der hedder en støjværnsvold. Sådan at folk, der bor og betaler de hvide og øjnene, stadig har en fornemmelse af idyl. Jeg kommer op på den anden side af denne støjværnsvold. Der ser jeg, at i stedet for boliger, i stedet for militæranlæg, der ligger store indhegnede, ja, jeg vil nærmest sige, det ligner fodboldbaner. Men der kommer meget tæt på, så ser jeg, at det er enorme fodertrug, hvor der ligger lidt ælte af den lidt hårde kerne og lidt væske. Og der ser jeg inde midt på græsplænen, der ligger nogle omvæltede dyr hen. Jeg er nu inde på fast område, og jeg ser skov, Schwarzwald, in front of me. Jeg går derhen og tænker, jeg er træt. Jeg vil finde en stamme, der ligger ned, og jeg vil gøre det samme ved siden af den. Nak, nak, nak. Han siger, jeg er sulten, det er jeg også. Vi går efter mad, og det får vi på denne autobanesnask. Så er meningen, at kunden går til planche. Planche. Fint. Her har vi 14 billeder af nogle retter. Det er meningen, jeg indprinter mig. Ret nummer 4 ser ganske god ud. Koster ikke alverden. Kunden går til disk for udleveret retten. Bagefter vil det være rart med en kop kaffe, som dog smager lidt af kakao, te og en svag ginde af bouillon over tågen. Nu er det, at
Jeg i stedet for vil prøve at påkalde mig lidt opmærksomhed. Jeg tager lidt kleingeld op, ryster lidt uskyldigt med det, og bam! Døren åbner sig ud til køkken. Hun kommer så, og hun har store beholdere med dejlige ting. Som vil hun trække en Magnum 47 ud af sin skede, trækker nu en slev i stedet for, og banker den hårdt mod den første fødebeholder og siger, Waschwunschmensch! Ich habe Hunger. Mie wolle Fund. Ich habe Hunger. Schnellchen! Så er det, at hun skal lige til at sige, vi har en dejlig ting med porkslaplem, mit gemyse dabei. I det frækt stikker porkslaplemmet sit hoved op, så låget falder på gulvet. Op fra det bøvsende indhold trækker hun nu sleven en gang til og knasker det stakkels lille porkslaplem ind oven på hovedet. Og porkslaplemmet falder dumt til jorden. Ikke mere porkslaplem. Lille ven, top, top, top. Her kommer jeg. Jeg er den blinde citron. Jeg ved ikke, hvad gul er. So we clean out this gloomy dust. So we clean out this gloomy dust. From this serious dust of pure plain gold. Just like that, I am ours. Thank you.
Det er således, at de fænomener, som mekanikken interesserer sig for, det er det, man kalder reversible fænomener. Det er reversible processer i den forstand, at hver gang der har været et gennemløb, så kan man tage et nyt gennemløb. I termodynamikken derimod, så er man nødt til at beskæftige sig primært med processer, som er irreversible. Når et stykke træ brænder til aske for eksempel, den proces kan ikke gentages igen. Selvom man gør det i et lukket system, således at man har opbevaret alt gas, der udvikles, og man opbevarer alt aske, og man har opbevaret også den temperatur, der udvikles. Man er altså ikke vendt tilbage til udgangspunktet, man er nået hen til et andet punkt. En temperaturforskel, hvis man kan få lov til det, vil udjævnes. Hvis man anbringer et stykke is på en kogeplade og slukker for strømmen, så vil pladen afkøles, og blokken vil smelte, og til sidst vil det hele have samme temperatur. Pointen er naturligvis, at der findes ingen måde, hvorpå at denne vandpøl af sig selv kan blive til en isblok, samtidig med at varmepladen opvarmes igen. Newtons fysik, den er deterministisk, siger man. For eksempel så kan man jo lave en beskrivelse af en planet, der kredser rundt om en sol, som forudsiger, hvor den planet vil befinde sig i al evighed. Der er ingen mulighed for, at den går til at svinge ærner undervejs. Der er altså en form for orden og en form for evighed impliceret. De processer, som termodynamikken interesserer sig for, de er derimod indeterministiske. Man kan ikke sige, hvis jeg smider glasset på gulvet, hvor mange stykker det vil gå i, hvilken form de vil have, og hvor de vil fordele sig på gulvet fx. Man kan også sige, at glasset vil gå i stykker, og det kan man sikkert også bevise med formen, at det vil gå i stykker. Og det er også generende for videnskaben, fordi at tilfældigheden ikke kan være med i matematikken. Altså en form for kaos, en form for uorden inden for termodynamikken. Mekanikken, den fremstiller nemlig godt nok en orden, men den kan ikke besvare spørgsmålet, hvorfor den orden findes. I den klassiske mekaniks storhedstid, der yndede man jo at fremstille verden, f.eks. solsystemet, som et urværk. Og det bliver så op til filosoferne at diskutere, hvilket forhold der er mellem dette urværk og så den urmager, som jo forudsætter sig ved at stede, ikke? Det vil sige et gudsbegreb. Termodynamiske processer er de eneste, man kender, hvor der kan opstå en orden. Når for eksempel vand fryser til is, så sker der noget, som man overhovedet ikke kunne forvente, nemlig at stoffet krystalliserer. Når der først én gang er sket en sådan formdannelse, som man på en vis måde kan betragte som en patologi, en slags uregelmæssighed i universet, så er der opstået en situation af ulige vægt, som gør, at formdannelsen bliver selvforstærkende. En væske som f.eks. vand bliver lige ved at fryse, der vil det være sådan, at hvis vandet er 0 grader og endnu ikke er frosset, så vil en podning med en lille krystal, et lille stykke is, det vil kunne få det hele til at fryse momentant. Når der først er opstået en lille ansats til en form, så vil der meget lettere kunne indfinde sig nye formdannende processer, som vil kunne forstærke det yderligere. Og derved så får man pludselig fra termodynamisk hold nogle tankevækkende resultater, som for eksempel kan belyse spørgsmål som livets opståen. Lager, som tiden eller den langsomme fart, kapok, pap og flamingo, eller øjeblikke, hvor der savnes dinosaurer. München, Frankfurt, aske virvlet op, hvordan det lader noget tilbage, cafeteria, det larmer fra et bånd eller fra firkanter under jorden. Automater synger. Fabrik. Snurrende lyd fra en gud. Død, der fjerner sig i hver eneste mur. Jern og skinnende pulver. Net. Hvordan det spænder og falder fra en vinkel helt langsomt. Tavsheden i en hjerne.